Nej, nu laver jeg lige en sindssyg intro, okay? Okay. Til alle aber, der ser med, så spiller vi The Mimic. Jeg får lige min sprint til. Potato. Han er lige i gang med at give os en miljø. Jeg vil lige lave en crazy intro. Ja, kom i gang. Så aber. I dag spiller vi The Mimic. Hvad spiller vi? Vi spiller Halloween Trials Mimic. Ja. Og det Du må er godt mærkeligt. skynde Og dig. Du må godt skynde dig! Sik! Husk at sige like til jeg skal gå op til. Bare sige 3, 2, 1, og så lad os lige nu. Og så lave en mærkelig intro. A little bit of fun with this guy, cannot lie. Oh man, this guy is so screwed. He must be pooping his pants right now. Please, Fortnite gods, have mercy on me. 3, 2, 1, drop it. Lige så er der nogen, der tager den Mayo på dig. Hvad er det? Jeg lever med det. Bare lige fordi vi optager, så behøver jeg ikke at være sådan. Verden er nogle gange uretfærdig. En anden side. Jeg kommer til at være så upasset som muligt, så det bare bliver age restricted. Det må du faktisk gerne, så ender jeg med at have sjov med at redigere og uploade ud. Yes. Kom, lad os gå tilbage, siden vi har måske Jeg også. tror lige det der klip, der har gjort det cancelled. Bro, så hamler jeg i sværg den eller anden. Har du astma eller et eller andet? Jeg kommer til at være så fedt som muligt. Gå tilbage. Det er Det nøglen. bliver du sværg, du ligner en baby uden æg. Oh my god, så. Æg, hvad? Hvad var det? Bro, optager I? Ja. Hvorfor var det kun mig, der døde? Du ligner Smiley, pingvin. Oh my god, det skipper det. Dør du? Det kommer an på, om du er inde i spillet eller i virkeligheden. Okay, se mig, så jeg kan se jer. Nej, save 2 og... Nej, key 2. Yep. Nogle Crazy. gange, så lægger du den også det, okay. Bro, begge jeres stats er lækker. Det er derfor vi har redigeringsprogram. Ja. Så vi lige vinder. Yes, yes. Ja, ja. Jeg skal endelig sige, for den vi bliver age restricted. Jeg vil komme til key 2 nu. Jeg skal bare... Jeg vil komme til key 2. Jo, det kan vi jo. Altså, Hvor er Kit? Jeg ved ikke, hvor Kit 2 er. den er, jeg hjælper dig lige, den er kommet. Sådan lige her. Nå, jeg er til alle aber, der er med. Nej, til alle aber, der er Altså, med. det her ord, det er Kit 3. Hold Nå, så kan jeg sidde. knæb. Shot! Det er skide baby, jeg siger. Jeg har åbnet save 3. Det er godt. Potato. Bro, jeg har lige fået en snap, den var bare helt sort. Nej, ingen der lide det, du er handicappet. Du er frokost. Du er skudt i hovedet. Det er sådan, det er age restricted. Jeg ser et født ud til forkert hul, derfor det ser så deformed ud. Det er deformeret. Jeg tror ikke, det er Deformeret nu. Kill yourself! Oh my god. Op ad væg. Sådan den age restricted. Nej, op ad væg. Nej, nu kan vi næste age restricted. Okay, op ad væg. Hvis du bliver ved med det der, så bliver jeg nødt til at uploade den på den anden website på YouTube. Nej, hold ikke. Okay. Stille, okay? Nu står Jo, det skal blive et. Okay, ja. Potato. altså, det er mig, der optager. Potato. Potato. Stille. Jeg gør det Potato. så skal vi nok. Okay, stille, okay? Det er sådan her, vi får views alle sammen. Skal vi ikke lige finde tingene først? Altså, Og så Jo, kan jeg se, om der er bagefter. bare vi gør en age restricted. det tror jeg Du allerede. er også bare handicappet. Det er crazy, hvor handicappet den baby er. Sure. That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. And if you do, just have it in the GC press X, you faggot. Okay. Jeg håber, den person er... Nej, det siger jeg. Vi skal logge ind. Det gør ingen forskel. Og så selvfølgelig lige der, bro. Okay, der er en grim ape der. Nej. Kill yourself! Ja, det er sådan, at vi bliver... Oh my god, det ser jo den der. Baby, ja, det målet er at blive demonetized. Det tror jeg allerede, du har gjort. Okay, Tillykke. den gik til venstre. Jeg nåede det. Jeg gjorde det. Jeg kom tilbage med træeren. Jamen, den har jeg lige brugt. Nå, men er det ikke de to, det der? Jamen, Og nu skal jeg være toren, guys. Nå,
Hvor er toren? Kan du selv huske, hvor nøglen var til de der sådan... Jeg laver et pro-gamer move. Håndvask. Det var i en håndvask, var det ikke? Jeg tror, det Jo. var en håndvask. Det var også en håndvask. Det var ikke håndvask. Håndvasken er dernede. Det her det er håndvaskerne. Det var ikke håndvaskerne, det var noget meget grimmere. Pokémon event! Du var tæt på det der. Jeg står det blå lys forbi, bro. Jeg kan se det blå lys igennem væggen. Ja, det skal have Nej, jeg havde også perfekt. Jeg fandt den! Jeg fandt nøglen! Skal jeg ikke lige finde nøglen igen? I said, hold up, wait a minute, something ain't right. Mission failed. We'll get 'em next time. You were the clock that was ticking in my home. Change my state of mind. Ladies and gentlemen, Love so hard to find. we got 'em. Hvor skal skifte lanterne? Så vinder vi Det nemlig. her igen, det her. Tip playing groups, mange tak skal du. Hvor skal jeg skifte din fucking lanterne? Jeg kan ikke. Jo, du kan sgu da godt trykke det i din opgave. Det interdimensionelle mælkefar. Mælkesnit. Ja, sådan en gad jeg godt at have en lige nu. Jeg bruger den nu. Du prøver lige der, hvor man skulle lave mad. Ja, det kunne jeg også. Skibidi. Der er ikke engang nogen candles, men det er de bare. Skibidi. Oh, please. Der er en vending machine nu. Hvordan gik vi overhovedet i gang overhovedet? Jeg vil gerne have noget kokain. Så, okay, alle sammen. Jeg gider ikke den der abe, der jeg svæver. Der er et, hvis du går derhen, bro. Wow, værsgo. Okay, jeg gjorde det. Bro, what the sigma? Okay. Hvad er det sigma? Hvis min lyd den er lavere end jeres, så ender jeg med at blive dybt deprimeret, fordi den er med at tage 70 år og redigeret. Det er ikke pludselig noget, vi spurgte. Nå. Yep. Redigere. Flyvende... Indtaget mælk, altså. Ja, hvad siger du andet, men det er nok ikke en god idé, jeg siger det. Get spist. Get spist? Candy. Var det ikke sarkastisk, men... Knee cake. Æbleje. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde, så det... Hvor du mener æbleje? Altså, har vi bare lejet alle op, eller hvad? Ja. Nå, Sigma. Ja, det har vi faktisk. Vi er bedre. Jeg var bedre. Nå, jeg kun har... Okay, helvede. Jeg gider sgu ikke blive spist af det der klamme flyvende indtøjet mælk af et monster. Jeg sidder bare og kigger på den. Den sidder Ja, jeg står... Den er grim af helvede til. Hvad laver den? Jeg mener, jeg tror faktisk, det kan nemt der. Bare hvis vi ikke sad fast i... Bare hvis man skulle finde den trappe igen. Jo, det er rigtigt. Hvis vi ikke klarer det den her gang, så spiller vi det ned. Jeg gider ikke at spille det her røv igen, så... Fair nok. Knee cake. Hvor er du hen? Etage, hvad er du? Etage... Okay, jeg er etage 2. Jeg er etage 3. Boom. Bam. Bop. Bada bop. Boom. Pow. Yes! Fordi, nej. Hvor er vi? Hvor er det? Survive the car podcast. Det er hvis det er, vi fejler det her, og vi så... Tag skin på. Hvor skal der 6 liv? Så vi bliver set ud igen. Det er sgu... Hvad? Okay, Nej, du tag kan ikke have skin på. Tag skolanternen på, guys. Der er musik altså. Tag skolanternen på, aber. Okay. Jamen, hvad skal vi gøre? Potato. Tag din gode lanterne på, ellers så vinder vi ikke. Vel, jeg går lige en morgentur udenfor. Jeg ved ikke, om du har set tiden, men jeg tror ikke, det er det. Jeg tror også, det er i morgen, du ved. Det er bare lige sådan. Ikke med Sigma, om du prøvede. Bro, hvad får det der for en? Er det en farm, det her? Yep. It's car!
Det er sådan netherite for mig. 6 liv. Men nej. Hvis vi mister alle liv, skal jeg så stå forfra. Light pumpkins. Ja, jeg brænder op. Så løber vi over. Night pumpkins. Night fat, bro. Hallo, løb over til de der... Der er sådan en kæmpe pumpkin. Det er kun en. Jamen, det er langsomt. No, mind, det er ikke langsomt. Jo, det er. Og se mig væk, mand. Jo, det er langsomt. No, mind. Jeg kan bare lege pumpkin op. Vi har kun 6. Yes! Okay, jeg har leget en tomater. Hvad skete der? Så går du væk, dumme græskaj. Han tror, ham der er freaking Michael Jackson. Se ham. Han læner sig bare. Bro, det er crazy. Han læner sig Men altså, bare. med mindre med jeg mister sprint, så tror jeg ikke, jeg kan dø til dem her. Okay, skib det, de er først lige bag mig. Sigma on the wall. Nej! Altså, Om jeg tager, om jeg dør altså, for ja, det tager så langt. Jamen, der er sindssygt langt til verden. Det tager for langt jeg at var lege ved et andet op. græskar, som jeg lige løjte over på. Ender jeg seriøst med at være den, der skal til at lege dem alle sammen op? Jeg synes, det er mega let, fordi jeg ikke tager dem her. Bro, jeg kan ikke nå at gøre det, fordi der er de bag mig. I ved, Så er at det de for langt. kommer ind i høen, så kan I ikke se dem. Det tager så lang tid at lege den op. Okay, Det er seriøst jeg crazy. får også græskar. Jeg kan godt se jer. Jeg har kun 5 liv tilbage. Ja, jamen det er fordi, jeg døde engang, men til gengæld så fik jeg græskar. Altså, der er 3 efter mig. Hjælp mig, guys, der er 3 efter mig. Okay, vi skal bare gøre det der igen, ligesom før med, at I vil Fuck, det er spil. Oh my god, gå væk, altså, I tykke. Og det værste er, at vi har kun 6 liv til det her. I alt. Nu har vi kun 5. One eternity later. Vi står oveni, jo. Jeg nåede ikke at få det derinde, græskar. Vi har 10 Okay, sekunder. Potato. Jeg løber over og tager den, jeg distraherer dem. Vi har... Ja, jeg får. Okay, nej, please. Ikke distrahere dem hen til dig. You lose a life for not lighting up all Stop the hell up. Kill yourself, altså. Jeg skulle ligeglad. Det skulle fordi, at de står, der er 3 over ved den, din abe. Okay, please Uden pas på. en munk. Vi skal virkelig bare passe på. Jeg løber over, okay, jeg løber over til den derinde. Det er kind of unfair, det her. Måske burde man spare på sprint. Det er rent faktisk kind of unfair, det her. Ja, det... Det er bare dumt, de står, eller står Men kamera. hvad? Abe, giv den der. Det er lige gået op for mig, at der er hus ved hver eneste. Okay, sikkert. Er der nogen af jer, som har mange liv her tilbage? Jeg har 3. Samme her. Jeg er 4. Okay. Ja. Candy. Du er også bare god. Jamen, jeg er sikker, man. Okay, pas på, der kommer et græskar over til den der. Ja, altså, jamen, det er fint. Okay, jeg tror, jeg har taget 3. Candy. Du tager den der imellem. Yes. Okay. En af dem skal bare distract dem, fordi de er sygt langsomme. Okay, vi kan godt det her. Bro, hvor er jeg henne? Jeg kan Okay, ikke se. Wait. Der kommer et græskammer over til den der inde i midten. Pas på. Ej, fuck det. Den kan jeg ikke selv. Jeg gemmer mig bare i fyret for evigt. Hedder, please få den ind i midten. Vi har 1 minut. Nej, vi skal til at lade dem op igen, på grund af at sådan, vores tid er lige præcis ikke godt nok. Okay, 2 af dem i hvert fald. Jeg er inde i hytten, som det er, der er ved det højre græskar. Så den der har 40 sekunder, ikke tænk på den, okay? Hvad alt de gør, så lad være med at tænke på det græskar, der har 40 sekunder. Jeg er i gang med at prøve. Jeg får den der har 5 sekunder, okay? Nej, Potato. du er over den forkerte. Nah. Potato. Men den her. Nej. Take me on the wall. Jeg dræber jer selv, spil ikke her. Jeg er kun 1 liv tilbage. Jeg har kun 2 liv, bro. Jeg er kun 1 liv, mand. Okay, jeg har fået det der græskar der, som der ikke er blevet lavet. Jeg tager den på 20. Okay. Det er 15 nu. Ja. Ja, det er 5. Ja, men problemet det er bare, når vi ikke når lagt den op. Det Hvor mange Nikke. liv er du tilbage? Jeg har 1 liv. Okay, hvem tager den med 10 sekunder? bro, jeg er over ved den, det er godt. Okay, fint. Okay, jeg er over ved den med 30 sekunder. Jamen, jeg sværger, hvis der kommer en monster, så camper den. Det er det røveste chapter indtil videre, det her. Det er så ikke nu. Okay, jeg tager den der har 10 sekunder. Hvem mener du vil? Jeg står over ved og sidster der med den. Nej, du Jeg skal ikke. kan den efter den der 40. Okay, tager den der. vent, der er et monster derovre ved. Hvorfor? Der står camper den, ikke? Jeg tror engang, at Halloween Trial har en chapter. Nej, et badge. Jamen altså, så går du væk, monster. Altså, jeg ved ikke, hvor monsteret er. Der er et eller andet monster der efter mig.
I har den, guys. Hvor er der? Kan du se den? Den er væk. Nej, jeg er så. Jeg fik det der ene græskar, og jeg var jeg var millisekunder fra at blive spist. David, kan du se monsteret? Det er efter mig lige nu, men jeg kan ikke se det. Ja, Ej, det er helt derovre. Ej. Hallo, er det sådan, har I den der? Har I den der? Nej, der er et monster, der står kamera, den som du kan dræbe sig selv. Den er selv en fejl. Altså, gå nu væk, monster. Den er selv en fejl, den der monster, bro. Så jeg prøver at tage den. Hvad? Prøv at se på min screenshot. Den går direkte over til. Nej, bro, det er den for det der. Nej, der er to vind, Altså, hvad skal vi gøre? Out of lives.